Jo, hey gutter, det er Severin 02, jeg er en YouTuber, og jeg er sej. Jeg har en video, hvor jeg viser, hvor jeg er sej. Ja, I kan dog høre mig. Ja, I skal vide, at jeg er den bedste YouTuber i hele verden. Really, nigga? Wow. Og i skoven, at der er snegle. Wow. Hey gutter, det er Severin 02 En YouTuber. og velkommen. Og inden jeg siger, hvad det gælder om, så vil jeg lige sige til jer, at Sean har en YouTube-kanal, som I skal gå ind, link i beskrivelsen og tjekke den ud. Han laver udfordringer og alt muligt, og det er virkelig sjove videoer, han laver. Really, nigga? Look at the top of his head! Sean, hvor er du? Her. You're a fucking idiot. Ja. Og det er mig, der skal Sean. Bliver du kildet? Ja. Er du bøvsekage?